Hej. Hej. Nu ved jeg ikke, om I kender det der, når man er adventurer, så får man sådan nogle mega seje skills. Og jeg har sådan en mega seje skill. Er det noget, I kunne tænke jer at se? Hey dig, allerbedst. Ja, dig den pæne. Prøv lige at tjekke, om du har nogle underbukser på. Det tænkte jeg nok, du ikke. Det er lige meget. Der er sådan noget, når man har nogle rigtig seje skills. Når det virker. Det plejer at virke rigtig godt. Nu skal jeg til gengæld gøre noget, jeg ikke kan gøre forkert. Jeg skal præsentere den næste gruppe. Og den næste gruppe hedder Not Today Satan. Og her bliver der cosplayet Mistress Frollo og Esmeralda fra The Hunchback of Notre Dame. Get out, you idiot! I'll find him. I'll find him if I have to burn down all-